Velkommen til Amovido. Vi er en dansk elementfabrik, der bygger i træ til erhverv og private. Vi tilbyder elementer, der kan bruges til både skur eller helårshuse, der overholder alle de danske krav i forhold til bygningsreglementet. Vi bygger det, vores kunder drømmer om, da vi ikke er låst fast i 10 designs, men bygger efter arkitektens tegninger. Mangler du en arkitekt, der kan hjælpe med tegninger og byggeansøgning, så kan vi henvise til en, der kender vores produkter. Vi sælger gulv, facade samt tagelementer, som i princippet er byggeklodser, der skaber et isoleret råhus. Et simpelt råhus på 100 kvadratmeter opføres i de fleste tilfælde på en dag. Vores elementer kan bruges både til traditionelt betonfundament eller anden form for punktfundamenter, hvor Amovidos gulvelement bruges som terrændæk og herved skaber et mere bæredygtigt resultat. Facadeelementer er som udgangspunkt monteret med gips indvendigt og vindgips udvendigt. Tagelementerne kommer med OSB både indvendigt og udvendigt og kan med fordel leveres med første lag tagpap. Du kan bruge vores online prisberegner til at få en indikation af prisen på dit projekt. Prisen vil ofte ligge i den dyre ende, da vores beregner ikke fratrækker vægtykkelser, store vinduer eller døre. Det betyder, at når det endelige tilbud beregnes, bliver vores kunder ofte positivt overrasket. Vores priser er for elementer uden levering, så udgifter til transport og montage må forventes. Man kan også selv afhente elementerne på fabrikken. Amovido hjælper gerne med montering af råhuset, men man er naturligvis også velkommen til at gøre det selv eller få andre til det. Elementer forberedes fra fabrikken med udsparinger, så man hurtigt kan skrue elementerne fast til gevinststængerne i fundamentet. Ligeledes kan man bestille forberedelse til trækning af el, som også forberedes fra fabrikken. Vi kalder det smart byggeri til fair priser, og vi ser frem til at bygge elementer til jeres næste byggeprojekt. Du finder vores kontaktoplysninger på hjemmeside.